Velkommen til ugens Pensums nye debatprogram, Det Akademiske Kvarter. I dag skal vi tale om, hvad der kan gøres for at skabe større synlighed omkring studenterpolitik. Og i den forbindelse har vi fået besøg af Sissel Grobang Jensen, som er formand for Studenterrådet på RUC, og Maria Toft, som er næstformand for Studenterrådet på Københavns Universitet. Velkommen til jer. Tak. Som studenterpolitiker arbejder man på at forbedre vilkårene for de studerende på universiteterne. Sissel Grobang Jensen, kan du forklare, hvad I specifikt arbejder på RUC i øjeblikket? Jamen, vi har specielt tre ting, vi arbejder med. Dels så er der sagen omkring vores naturvidenskabelige uddannelser, som står over for en række nedskæringer. Og det vil sige, at vi faktisk skal ud og overveje, hvordan vi gerne vil have naturvidenskab på RUC. Det har der været en masse studerende, der har engageret sig rigtig meget i. Og det kommer de til fortsat at gøre frem til slutningen af april. Så har vi en masse studerende, som får lov til at sidde på gulvet, når de har undervisning. Vi har rigtig store pladsproblemer på RUC. Det prøver vi at finde nogle løsninger på, så det ikke bliver tilfældet ved næste studiestart. Og så har vi en mere glædelig ting. Vi er ved at få forhandlet på plads og få et studenterhus på RUC. Så det glæder vi os rigtig meget til. Og skal det være på RUC? Eller? Ja, det er på campus. Ja? Ja. Okay. Jamen, jeg har sådan et spørgsmål til dig. Ja. Kort, sådan tre af tingene er, vi har for eksempel lige fået lagt fire af vores fakulteter sammen til at blive to. Og det har jo en masse med, det medfølger en masse ting, som for eksempel, at det kan gå ud over studiemiljøet, det kan gå ud over undervisning osv. osv. Så det sikrer vi, prøver vi at sikre, at det ikke går helt galt. Det er sådan en af de store ting, det er en meget forhandling. Mm. Så har der været rigtig mange sager med, at der ikke er nok undervisning, der er ikke nok konfrontationstimer, det vil sige, altså der, hvor man sidder på holdet eller til en forelæsning og sammen med sine undervisere. Ja. Og det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange, der har været nødt til at købe ekstra privat undervisning. Og det, vil jo, altså, det kommer jo til at gå ud over dem, der ikke har så mange penge nødvendigvis. Mm. Og det vil, altså, så har man altså en uddannelse, der ikke er for alle. Mm. Og der siger vi, at der er universitetet altså nødt til at tage ansvar for at give den uddannelse, som vi har behov for, for at være trygge ved at gå op til eksamen og sige, at vi har lært nok, fordi at vi havde haft nok timer, vi har haft god undervisning, vi har haft en pædagogisk underviser. Ja, så flere undervisningstimer. Ja, mere kvalitet i undervisningen. Ja. Sådan, ikke? Og så har vi sådan en meget udadvendt og herlig aktivitet, som er en kampagne, vi kører, fordi at Studenterrådet ved Københavns Universitet blev stiftet for 100 år siden, og det vil jo så sige, at det er en fejring af studenterdemokratiet, men ikke bare studenterdemokratiet, men en fejring af aktiv studerende, som vi kommer for eksempel til at holde en kæmpe koncert ude på Vor Frue Plads for sådan 10.000 studerende, hvor vi fejrer alle de aktive, alle dem, der gør en forskel til hverdag, og det skal man huske, fordi det er ekstremt vigtigt. Så det er både alvorligt og ja, lidt sjovere ting, ja, som I tager af. Mm. Ja. Vores nyhedsprogram Ugens Pensum har været ude at spørge de studerende om, hvor meget de kender til studenterpolitik. Se med, hvad de sagde her. Studenterpolitikerne på Københavns Universitet mener, at de kan gøre meget for at forbedre studiemiljøet. Altså som studerende så har vi jo mulighed for at få indflydelse på, ja, på universitetet og på vores uddannelser. Og det er også derfor, jeg mener, at det er vigtigt, at vi også engagerer os i vores fag og der, hvor vi er til daglig. Men meget få studerende har sat sig ind i studenterpolitikken på deres uddannelsessted. Studenterpolitik, det ved jeg begrænset om. Altså, jeg ved ikke så meget om studenterpolitik. Det manglende engagement afspejles i den lave stemmeprocent i sidste valg, hvor kun 14% stemte. Jeg tror, at det er mere pligt, at jeg går ind og stemmer, fordi jeg føler, at man også må vise noget interesse, selvom man ikke rigtig har det, og jeg tror, interessen er begrænset, fordi at man har svært ved at sådan, se, hvordan de gør en forskel, også fordi man ikke er inde i det. Altså, jeg tror, en af grundene til, at der er så få, der stemmer, er, at der ikke er særlig meget synlighed omkring valget. Og så er det rigtig svært faktisk at komme til at stemme. Det er, sådan, det er en ret omstændig proces. På den måde så tror jeg, at det kommer til at virke en lille smule teknisk, en lille smule sådan komplekst og så en lille smule uvedkommende. Studenterpolitikerne er selv opmærksomme på problemet. Altså,
som sagt, så var det desværre ikke 100% at stemme til sidste valg, men det mener jeg også i høj grad afhænger af universitetets indsats. Eksempelvis så var der hele studieretninger, der ikke engang havde mulighed for at stemme på grund af tekniske fejl i administrationen, så de havde ikke valgret. Studenterrådet har dog en klar idé om, hvad der skal til for at engagere de studerende. Jeg tror, måden, man kan få folk til at blive mere interesseret i studenterpolitik, nok handler meget om ligesom at prøve at gøre det relevant og gøre det vedkommende. I indslaget fortæller studenterpolitikeren Mads Melin, at på grund af tekniske fejl havde flere studieretninger på KU slet ikke mulighed for at stemme. Maria Toft, hvad gik der galt? Jamen, der var en studieretning ude på LIFE, det gamle LIFE, Landbrug Højskolen, som simpelthen ikke kunne gå ind på nettet og stemme. Der stod bare, du har ikke stemmeret. Og det var noget teknisk, der var galt. En teknisk fejl? Ja, ja, simpelthen. Men dem var der ret mange af, alt for mange. Hvad vil I gøre for, at det ikke sker igen? Altså næste gang, der er valg? Altså, vi har samarbejdet, vi har gået ind med valgudvalget og kommunikationsafdelingen og den tekniske afdeling og fået dem til at snakke sammen. Og så har vi snakket med rektor, som ellers ikke blander sig så meget i det, og det som gjorde ham opmærksom på, jamen, det er også KU's ansvar at gøre opmærksom på valget. De skal stille nogle fysiske platforme til rådighed, hvor alle studerende er velkommen til at gå hen og spørge, hvad handler det egentlig om? Altså, der er jo mange, der ikke har lyst til at stemme, hvis man ikke ved, hvad det handler om. Så mere information? Mere information og bedre kommunikation. Og på Roskilde Universitet, har I haft nogle lignende problemer der i forhold til valg? Ja, det har vi. Vi har kæmpet nogle år for at få sådan et pop-up-vindue, som man aktivt skal fravælge at stemme. Det har fungeret i et par år, men ved sidste valg, der var ham, der styrede pop-up'en, han var desværre på ferie. Nå. Så der var ikke nogen pop-up. Og det har man desværre også kunne se på vores stemmeprocent. Okay. I indslaget hørte vi også, at kun 14% stemte ved sidste valg på KU. Hvad tror du så grunden er til det? Jo, det vi har været meget frustreret over, det har været, at vi har simpelthen ikke fået KU til at tage det ansvar på sig, at stille nogle faciliteter til rådighed, der gør... Men hvilke faciliteter, hvad mangler I? Vi mangler for eksempel fysisk ude på fakulteterne, der hvor man er til hverdag, at der er nogle platforme, de stiller nogle platforme frem, at underviserne også gør en del for at fortælle deres hold, jamen prøv at der er valg, det handler om det og det og det. Men er det ikke jer, der skal ud til forelæsningerne? Jo, det skal vi også. Vi skal nemlig gøre det samarbejde med KU. Ja. Ja. Men vi er rigtig klar, altså vi har været klar til at samarbejde hele tiden, og vi gør rigtig, rigtig meget. Vi er alle aktive studerende, som er studenterpolitiske aktive, kan man sige, de er ude under universitetsvalget, fortæller deres medstuderende omkring, hvad valget går ud på osv. osv. Men for dem, der sidder hjemme foran computeren og studerer, det er der rigtig, rigtig mange, der gør, så betyder internettet, mediet, også rigtig meget der. Og det er fuldstændig langt ude. Altså, man kan næsten ikke finde hoved og hale i, hvad det egentlig handler om. Der er sådan en lille pamflet, der står, at der er, husk, der er valg. Og så står der ikke rigtig mere. Og det kæmper vi jo op imod, ikke? At alle de rammer, de fordrer ligesom ikke til at fortælle om valget og hvad det går ud på. Lige meget, hvor meget vi siger, nu må I altså gøre noget. Ja. Nu må I snakke sammen med kommunikationsafdelingen osv. osv. Hvad vil I så gøre sådan, i forhold til, at nu siger du information på nettet. Mm. Hvad har I så tænkt at gøre i forhold til det? Altså, vi er gået i samarbejde efter det her valg. Det var heldigvis en stigning på faktisk en 30% eller et eller andet. Så det er jo sådan set altid noget. Og det var fordi, at vi var mere ude på fakulteterne og fortælle face to face, hvad det egentlig handler om, hvorfor det er interessant for alle studerende, og det altid er noget nærværende, og det er sådan set meget simpelt, hvis man ikke bruger begrebet studenterpolitik, men siger, det handler om, at der er et godt festudvalg, eller at de har nogle gode rammer, og det handler om, at vi har en god kantine osv. Mm. På RUC var valgdeltagelsen på 23% ved sidste valg. Sissel Grubang Jensen, hvorfor tror du det? 23% kan jo lyde meget i forhold til 14%.
Det kan vi selvfølgelig kun være glade for. Det er desværre en tilbagegang fra sidste år, hvor vi havde omkring 27%. Og der tror jeg blandt andet, den her pop-up, den har spillet en rolle. Det med, at det er ikke tilgængeligt at gå ind og stemme. Så tror jeg måske også, det handler om, at valget ligger i efterårsferien. Så der er mange studerende, der ikke er på deres studie. Der er rigtig mange studerende, som ikke måske går ind og kigger på intranettet. Så vi mangler vi mangler noget opmærksomhed, vi mangler noget synlighed, også op til valget. Sådan så det ikke kun er den uge, hvor man kan stemme, at der er opmærksomhed omkring det. Så det er også tiden op til? Ja. Og hvordan skulle det så være? Jamen, jeg er helt enig med Marie, at universitetet må tage et ansvar. Det må være et fælles ansvar. Det må være de aktive studerende, det vil sige også i studenterrådene og alle de andre aktive, i samarbejde med universitetet, der gør opmærksom på, at universitetet er en ganske speciel institution, som har et internt demokrati. Og det forpligter både universitetet, men det forpligter også de studerende på at engagere sig. Ja. Så Maria Toft, hvad kan I sådan helt konkret gøre på Københavns Universitet for at sætte de studerende ind i, jamen, hvad studenterpolitik går ud på? Jeg tror, det handler om, som jeg har nævnt før, at det handler om synlighed. Det handler om at være nærværende. Og nærværende, der mener jeg, at det er ikke kun de ting, der sker i forhandlingsrummene. Det er ligesom meget det, der sker ved festerne. Det er det, der sker i undervisningslokalet. Og sige til sin, hvis man er aktiv studerende, så sige til sin holdkammerat, at det her, det kan vi godt gøre bedre, ikke? Og så handler det også om, at vi skal være mere udadvendte. Vi skal også fokusere på de udadvendte aktiviteter, f.eks. med den her 100-års kampagne. Vi skal fejre de aktive studerende. Vi skal sige, det handler ikke kun om de forhandlingsmæssige ting. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Men det handler lige så meget om, hvad kan vi gøre, uden at få administrationen eller ledelsen til at ændre nogle rammer, eller hvad kan vi gøre for jer? Kan vi lave en retshjælp for de studerende, eller hvordan kan vi skaffe flere boliger til de studerende i København med samarbejde med andre studenterråd eller studenterforeninger? Og på RUC, hvad gør I der? Jamen, vi har faktisk et tiltag nu her på fredag, hvor vi inviterer alle de studenter på RUC til at blive aktiv på RUC-dag, hvor vi får skabt noget synlighed omkring, hvad det vil sige at være aktiv på sit studie. Og der har vi tænkt os at stå i kantinen og være synlige, være til stede, være nærværende, og forklare lidt om, hvad det er for nogle ting, vi går og laver, og forklare lidt om, hvor mange forskellige måder, man kan være aktiv på, og hvorfor det nytter noget, og hvor fedt det er, for det er også det handler om. Det handler også om det sociale fællesskab, og hvor meget federe det bliver at være studerende, når man engagerer sig. Og nu taler I begge to rigtig meget om synlighed. Men hvor ligger ansvaret? Lad os starte med dig, Maria. Altså, du nævnte før Københavns Universitet, at du mener, at jeres universitet måske har ansvaret. Men hvor ligger ansvaret? Er det jer som studenterpolitikere, der har ansvaret for, at de her ting bliver kommunikeret ud? Eller er det universitetet selv? Altså, de studerende, de aktive studerende, eller vi som studenterpolitikere, vi har et kæmpe ansvar. Det er også først og fremmest, der skal blive bedre til at kommunikere det. Men så er der selvfølgelig nogle, kan man sige, strukturelle udfordringer. Altså hvis vi heller ikke får støtte til at komme ud med vores budskaber, så har vi lidt mere at kæmpe med. Så det er et samarbejde, men først og fremmest så er det os selv, der har et ansvar for at komme ud og fortælle, hvad det handler om. Tak til jer begge to, fordi I var med til at diskutere første udsendelse af Det Akademiske Kvarter. Selv tak. Selv tak. Og tak til jer, fordi I så med. Vi er tilbage igen om en måned. På gensyn.